Krogsgaard, Alex Tandberg, fejlfri. 53, 3-5. Og noget fejl dermed til Danmark, team 2. Vi skal til et nyt land. Vi skal til Normandy. Normandy ledes der her fra Emma Brauti. Bachmann Jean. Normandy. Det er jo en helt ny union. Det er Norge og Tyskland, der er slået sammen. Og dermed altså her. Starten er på Normandy. Emma Brauti. Det er en fin runde her, Emma Brauti. 4 fejl.